Jeg hedder Pia, og jeg er dyrlæge fra Dyreværnet. Og i dag er vi taget til Bornholm med Frynseklinikken. Og vi har 2 inspektører fra Kattens Værn, som er ved at fange katte. Når så katten er fanget, så kommer det ind i bilen til mig og bliver sygdomstjekket. Og hvis de går igennem det første sundhedstjek, så bliver det neutraliseret, øremærket, vaccineret, chipmærket. Og så bliver de så genudsat på adressen her, hvor der bor en fodervært, det vil sige en, som egentlig har ansvaret for de her katte, som vi neutraliserer og genudsætter. Og hele formålet med det, det er jo at prøve at kontrollere de der lidt ukontrollerede kattehold, altså vildkattehold, der er rundt omkring i Danmark. Og det kan vi kun gøre ved at sætte ind og sterilisere og kastrere alle de kønsmodne dyr. Så jeg vil gerne invitere jer med på indenfor i bilen, så I kan se, hvordan sådan en arbejdsdag forløber. Så ser vi lige, om vores nybedøvede kat er blevet træt. Det ser sådan ud. Så skal vi lige have ham vejet en gang. Og det er jo altså rigtig vilde katte, dem her, så dem kan vi altså ikke stikke snitterne ned til i vågen tilstand. Stor basse på 5,4 kilo. Umiddelbart ikke noget synligt at se på ham. Kigger vi i munden. Han har slået sin tand der. Det er helt sikkert, fordi han har været i fælden. Jeg tror, han er en rimelig ung kat også. På et par år eller sådan noget. En stor og helt klart fuldvoksen og kønsmoden, ikke? Jeg lytter lige lidt på ham, fordi tit opdager vi jo, at de har nogle luftvejsinfektioner, som gør, at vi ikke kan genudsætte dem. Og der lunger livet, som det skal. Super. Så ham går vi videre med. Så det næste, der skal ske, er, at vi tager en blodprøve og tester for katteleukemi og katte-AIDS. Det er sådan en snaptest, man kan lave her med det samme. Jeg tjekker lige, han er godt sovende, det er han. Vi skal bare have ganske få dråber til at lave prøven med. Og katteleukemi og katte-AIDS, som vi tester for med den her hurtige test, det er altså nogle kroniske virussygdomme, som katten enten kan få direkte fra sin mor, altså i fostertilværelsen, eller blive smittet med ved slåskampe, altså bid fra andre katte senere i livet. Og fælles for dem er, at de er uhelbredelige, og de mister livet med tiden på grund af forskellige komplikationer og forskellige andre sygdomme, de kan få, når deres immunsystem er kompromitteret. Så en kat, som har katte-AIDS eller katteleukemi, kan vi ikke sætte ud, hverken for kattens skyld eller for andre kattes skyld i området, fordi de simpelthen er smittefarlige. Så sætter vi lige fodprøven over. Bare lige tage et par dråber blod her med i testen her. Så. Det her okay. Sådan. Så skal den bare stå her 10 minutter, så kan vi aflæse resultatet. Og skriver jeg lige på, hvilken kat der vi har med at gøre, og han hedder Nexø 2. Så står den og venter. I mellemtiden går jeg så i gang. Så småt. Og det er altid fuldstændig umuligt at forudsige, om man finder en kat med katte-AIDS eller katteleukemi, for de kan se fuldstændig raske ud.
Og de kan også skrænte rigtig meget, så rigtig syge ud, men de kan selvfølgelig også være syge og alt muligt andet. Symptomer. Nej, det kan nemlig være luftvejsinfektioner og alt muligt andet, ikke? Og vægttab og sådan en utrivelighed helt generelt. Så vi tester dem, fordi de kommer sådan lidt i flæng. Så finder man en, og så finder man ikke en i et stykke tid og så videre. Så man kan aldrig helt forudsige, hvor de her sygdomme dukker op hen, og hvor mange katte, der i så fald er påvirket af det. Så giver vi ham hans øjendråber, sådan så øjnene ikke tørrer ud. De ligger jo med åbne øjne her i narkosen. Så han får lidt salve. Sådan. Sine andre ting, han skal have noget smertestil. Og så ser vi lige her. Kattens vægt i kilo. For nemheds skyld har vi listet det op her. Han vejede knap 5,5. Så ser vi her, at vi går hen og giver den høje dosis, som har en 2-3 dages effekt, så han skal have 0,33 af det her smertestillende. Så det får han der. Og det kan jeg godt lide at give, inden vi begynder at operere, sådan så det lige når at komme i gang med at virke. Der får han lige en sprøjte her i nakken. Sådan. De katte, der skal genudsættes, og særligt her om vinteren, der skal vi helst undgå at klippe for meget pels af, fordi de naturligt nok lever ude i det fri, hvor det er koldt og det er frostvejr og så videre. Så at have sådan en kæmpe barberet område efter en operation er ikke optimalt for de her katte. Så der adskiller vores procedurer så også fra, hvis vi har med ejerdyr at gøre, ikke også? Hvor de bliver taget sig mere af indenfor. Det er sprit, klorhexidinsprit, der er tilsat farve, så man, hvis man har glemt, om man har givet det, så kan man så se visuelt, at det har du husket at give, inden du begynder at operere. Så jeg kan meget godt lide at bruge den variant med farve i, så man ikke er i tvivl. Der er væk nogle ordentlige handsker på her. Det er sterilt pakket. Så jeg har skåret ind på den ene testikel nu, og nu binder jeg for karrene, sådan, så det ikke bløder efterfølgende. Binder vi en masse knuder. Skærer den af og tager den anden side.
Og det vokser lynhurtigt sammen af sig selv, de 2 små snit. Ja, den er negativ. Det vil sige, at der er ikke fundet katteleukemi eller katte-AIDS hos den her kat. Ja. Så det er rigtig godt. Så mangler vi at få øretatoveret ham. Så lægger vi ham lige lidt mere ind på bordet. Godt. Så tjekker jeg lige, at han sover godt. For rent faktisk, så gør øretatoveringen mere ondt end kastrationen. Så der skal han altså lige sove. Det gør han. Godt. Spritter vi det lidt af. Handsker på. Og så skal vi lige huske, hvad nummer han skal have. Han skal have sæt til F201. Får vi lidt blæk op. Stort, fint, rent øre. Hør den ene side. Så er vi lige det overskydende kvæk af, så vi kan se, hvad der står. Voilà. Så kan man da se, at der er gjort noget ved ham. Hvorfor er det, man mærker dem? Man mærker dem, fordi hvis han skulle blive påkørt eller blive indfanget en anden gang eller et eller andet, så vil man kunne se, om det her er en kat, der har en ejer, og så vil man kunne gå ind og slå det her nummer op i katteregisteret og se, at han rent faktisk er registreret til den her adresse, og at det drejer sig om en kastreret hankat på den og den alder. Og så kan ejeren så få besked eller foderverden i det her tilfælde om, at ja, nu er der sket det og det med katten. Så det er simpelthen fordi, ellers der er jo alt for mange umærkede dyr, katte især, i Danmark. Og hvis de løber væk, bliver påkørt, kommer til skade eller andet, så har man jo ingen chance for at finde ejeren. Når man siger, jamen jeg har en gråstribet kat, det kan man ikke bruge til så meget i den sammenhæng. En fodervært, det er egentlig et begreb, som Kattens Værn har, det med foderværter. De forpligter sig til at tage sig af katten så godt de nu kan, når du er en vildtlevende, udendørs fritløbende kat. Så de sørger for, at der er foder til rådighed, og de holder øje med, hvis han skulle komme til at se skidt ud, så er det deres ansvar for at indfanget og bragt til dyrlæge og få noget hjælp. Ikke? Men det er jo som sådan en kat, de kan have i hænder til daglig, men det er en kat, de forpligter sig til at tage sig af. Ja. Sin chip. Vi får det af med nakken. Venstre side. Så kan vi lige tjekke, at chippen sidder som den skal. Og den sad der, og den har den over. Godt. Så skal vi give ham noget parasitbehandling. Hvad det gør? Det dræber lopper og forskellige rundorm, altså mavetarmorm, som spolorm og den slags. Og det har stort set alle katte, uanset om det er tamkatte eller vildkatte. Og det har han jo formentlig aldrig fået noget af i sit liv, så nu får han en ormekur både mod spolorm, og så får han en indsprøjtning, som tager bindeorm, så han bliver dækket godt ind. Så det her, det tager så også lopper, hvilket jeg ikke synes, han ser ud til at have. Men så jeg skal lige have en sprøjte til det. Så den er lidt trængsel. Ja. Hvad er det for en vaccine? Det er en vaccine mod katteinfluenza.
og kattesyge, som er nogle virussygdomme, man ser sådan ret hyppigt. Udbredt blandt både tam- og vildkatte. Og man kan sige, at det vi giver nu, det er jo selvfølgelig ikke et fuldt vaccinationsprogram, for så skulle han genvaccineres om en måned og så videre. Det kan vi jo ikke. Men vildkat, men vi kan da i det mindste gøre det, vi kan, når vi har fat i ham den ene gang her. Så han får et skud, og det giver dog en vis immunitet, så han bliver bedre til at bekæmpe, hvis han skulle blive smittet. Vi kan også ellers have den. Så skulle han have den 2 gange med en måneds mellemrum, og derefter efter et halvt til et helt år, og derefter årligt. Ja. Så det er sådan et større vaccinationsprogram. Godt, så skal vi lige tænke os om, om vi har husket det hele. Så kan vi kigge på vores checkliste. Vægt 5,4 kilo. Det er en han. Han er gråstribet. Han er, jeg vil skyde 2 år gammel. Han har fået øremærke. Og han har fået en chip. Der. Så bliver de jo indregistreret i katteregisteret. Når jeg kommer hjem, så sidder jeg og bruger noget tid på det. Hvor han bliver indregistreret med signalement og til den fodervært, der nu er her. Skriver jeg lige ned. For vi skal også holde styr på, hvor meget medicin vi bruger. Så det skriver jeg lige ned her. Det kan godt huske. Okay. Ja, sådan. Godt. Så ser vi lige, at vi har øremærket, vi har chippet, vi har vaccineret, vi har taget blodprøver, vi har kastreret. Godt, så skal vi have lagt ham ind i fælden. Pakket ham ind i et håndklæde, så han kan holde varmen. Og så ind i fælden, og så kommer han ind og ligger i et bryggers eller et eller andet natten over, så i morgen tidligt bliver han så sluppet ud og kan leve sit frie katteliv igen. Så, stor mis. Skal vi se, han skulle her ind og være. Misser. Misse. Det er ikke for håndklæder op på sig. Nej, fryser. Ja. Det er jo sådan, når de er bedøvet, så sker alle processer i kroppen jo med nedsat hastighed og kraft og genererer ikke. Han genererer ikke rigtig noget muskelvarme, når han bare ligger der passivt. Så vi skal sørge for at holde ham godt varm, så han har det så godt, som han kan i situationen. Så lukker vi for ham og siger farvel og tak. Perfekt.